Ja, der ser vi vores 2 co-drivers. Den ene står og tisser, og den anden han har fundet en udmærket vej ned ad bjerget. Fin vej. Jeg tror faktisk godt, at han kan lide at lege indianer eller stifinder. Ja, meget god. Vi har kørt på smalspor i Polen. Ja. Jeg filmer det, fordi jeg synes også, det er lige lidt smallere, end vi plejer. Det er så snart vi kommer ind i skoven, så bliver den bred igen. Ikke bred. Så den bliver Mega bred. bilagtig bred. Bilagtig bred. Op for. Men der er jo god plads. Ja, ja. Så skal bare lige forbi den lille der. Og så lader jeg trække alt for meget over mig. Du kan godt trække lidt hårdere. Okay, sådan der. Der fik vi lige justeret vores drejesnavl der. Hvad er det der? Den anden vej. Skidt med det. Jeg tror, det var helt Altså, jeg har kun været hernede til. Det ser også fint ud. Det er en fin vej. Godt at sætte lidt lys op. Det må være lidt besværligt at køre ham, når det er mørkt. Ja. Nej, det kan man så også se. Det er der ikke så mange, der gør. Der sker et eller andet lige med den der. Kan du nå den? Jeg kan også bare køre den, men det er bare den ser ud som den andre frem. Ej, det er ligesom om der er været mange. Men den er jo på GPS'en, man skal tænke på. Ja, Jeg har faktisk ikke kørt på nogen veje, der ikke har været på det GPS'en. er en sidevej til hovedvejen. Men lukker på det. Det er Nu bliver den godt nok lidt sidehenlagt. Du kan godt køre lidt længere ned mod mig. Sådan så du lige får hjulet op på kanten. Sådan der. Bare kør lidt længere op mod mig. Så skal du prøve, om du kan ramme lige i midten der. Ja, det var også det, der var min idé. Det spiller du på hækket for aspekt 2. Ja. Der er masser af pladser, når man kommer ned. Kan jeg ikke lige få lov til at komme ud og tage et billede af det? I øjet nu. Nu igen? Ja, nu igen. Denne gang gjorde den alligevel også rundt. Det er der over på din side. Hvad? Ja, den er både plan og... Ja, det er den så ikke, når vi kommer lidt længere. Nej, jeg kan godt se. Det kan godt være motorsaven med. Det er det eneste, jeg lige er lidt glad for. Der ligger 3 nu. Jeg har lavet med sur, du skulle køre op igen der. Ej, det har været fuldstændig brændt af derovre på den anden side. Så er der et halvstort bog her. Ja. Skal vi have gang i saven, eller hvad? Jeg skal bare gå ud og hive i det. Ja, jeg tror. Så har vi lige fået en Tjørten her. Tjørten Bygger Nielsen. Så kan Poloen også komme forbi, hvis den kommer op en dag. Er det klok engang? Ja. Ja. Skal lige hjemme vejen ud. Ja, jeg synes lige... Og lige lidt for kort til Poloen. Jeg har ikke set det. Hvis ingen går.
kan jo altid holde fast ind på vejen. Kom nu, så kan du så se. Den gang svært har været her. Problemet er bare, at vi skal nedad. Det er også noget derinde. Ja, men det virker bare som om, det bliver meget grønt her på den anden side. Nå, okay. Det kan være, at den der vej, der var gul, den er blevet grøn. Nej, og lige der med dem tæt ved den. Man kan også høre trafikken. Hvad er spørgsmålet, hvad vej vi skal? Jeg tror ikke, det er den der stil, der er der. Tror du, vi skal lige ud? Nej, jeg tror, vi skal lige ud. Lige ud? Ja, okay. Fordi derovre, det er det, jeg skal. Så skal du prøve at stoppe en gang. Jamen, så var det jo det her store spor, jeg synes godt. Det andet, der skulle lige under kendt. GPS'en vil også have den her vej, så det er sgu den rigtige vej. Altså, GPS'en siger også, det er den her vej. Der er vejen jo, for fanden. Vil du ikke med en? Vil du ikke med en? Jo. Altså det fede er, at vi kører... Bare på den sten her. Ja, vi kører lige på GPS'ens spor her. Der er vej. Der er ikke noget der. Så hernede til venstre. Der er en 20-25 meter tilbage. Der ligger så en asfalteret vej. Så det er fandme en sidevej. Det er en hovedvej med meterstrid. Hold nu kæft, mand. Der var en sten, men jeg ser ikke, om du så den. Jeg pegede på den. Der var en sten. Jeg kan også godt pege på en sten. Den var større. Ja. Jeg har et spørgsmål om vi skal den vej ned eller den vej. Så vi skal lige ud her. Okay. Der står også skilt jo. Ja. Der er altså alle mulige slags herovre. Ja, det er sgu ikke noget. Det er lige. Det står der. Hvad skal jeg lige se, hvad vej vi skal? Der er også en plade. De har kraftigt lavet en plade, så man kommer op på vejen. Nej. Jeg kan simpelthen ikke se, hvad vej vi skal.